Hej, Grim YouTube. Hej YouTube, og velkommen til. Det her, det var det hus, jeg byggede i Speedbuild. Det har jeg tænkt mig at lave lidt mere på. Det tror jeg ikke på. Det her, det er den nye. Der er lige kommet en ny, hvad det hedder, update til Minecraft, og der er overhovedet ikke sket særlig meget. Det der er sket, det er, der er bug, der er fikset, og så kan man have HD texture pack igen. Ja, og det synes jeg er noget pis. Så jeg tager lige fake fod på. Det kommer til at lægge lidt det her, tror jeg. Hvad for noget? At jeg skal have nyt texture pack på. Basic tools. Jeg er i gang med, og du kan sige til YouTube, jeg er i gang med at bygge et pyramideshirt. Ud af Lego. Yes. Det er derfor, man måske kan høre noget Lego i baggrunden. Sådan der. Skal jeg sætte der? Jeg går lige over og lukker døren. Ja. Ui. Sådan der. What the fuck? Der er copyright på små Der er børn. ikke noget sket noget. Der er ikke engang sket noget. Texture packene ligner sig selv. Ja, det er det. Jeg tror godt, jeg ved, hvad jeg skal gøre. Nej, det gør jeg ikke. Det kan vi så ikke gøre for. Nå, lad os få lavet noget herinde især. Så mangler jeg kun 2 mere, så er jeg næsten færdig. Hallo Simon, jeg mangler kun 2 mere, så er jeg næsten færdig med den. 2 mere hvad? Sådan 2 blocks. Nej, det må forstå. Så mangler jeg kun 1 mere. Så vi har en guldblok, som jeg måske kunne sætte på, men det skal jeg ikke, fordi den skal sidde i toppen. Så skal jeg til toppen. Og de begge 2 blå. Nice. Så er der indvendigt i pyramiden, der ligger der en gammel militærhjelm og gamle computer og tastatur. Og kiste. Falsk Ja. kiste. Okay, hvad fuck? Den har jeg egentlig ikke prøvet endnu. Hvad for en? Falsk kiste, som virker. Okay. Det vil nok være lidt dumt, hvis du brugte den. Er det her en rigtig kiste? Ja. Nej, det er fikset. Hvad så? Hvad er der fikset? Nej, gå nu væk. Gå væk. Gå væk. Hvad er det for nogle faggots? Gå væk. Gå væk. Hvad er det for nogle fede faggots? I baggrunden. Noget lækker de jo. Det er skønt. Chokolade. Ej, shit. Okay, copyright på Freja. Det er måske, jeg overhovedet ikke har et skidt lys herinde. Sit, Freja. Sit, lille pige. Eller, ikke dig, Tess. Du skal ikke sit. Det må du godt. Hun sit ned. Tessa må godt sætte sig ned, hvis hun har lyst. Det vidste jeg godt. Jeg er jo dum. Tessa? Kan du godt kage? Okay. Du kan godt lide kage, Simon. Okay, det her hus, det bliver grimt. Det er ligeglad med. Hvad? Nå, men jeg har ikke noget kage. Må jeg få noget kage? Men jeg har ikke noget kage. Troede hun, at du spurgte om det der, fordi at du havde kage? Så jeg gør små børn glade. Jeg kan ikke gøre de små børn glade. Jeg kan gøre de små børn glade, fordi jeg
mand, piger! Små børn. Små børn. Kom og gå. Nå, jeg brændte jo den by herinde. Jo, du brændte min by af. Jeg brændte din by af. Du brændte min by af. Hold kæft, eller... Sæt Freja. Åh, Freja. Du er sgu sød, lille kissemand. Ej, Michael. Snak pænt. Der er små børn til stedet, Simon. Ja, det er der faktisk. Det er copyright for Dildikus. Lækker det komplot. Nå, jo, der er også noget mere, jeg skal huske at sige. Jeg får snart en ny computer. Så Speedbuild. der vil komme bedre grafik på mine videoer, og ja, det bliver virkelig fedt. Fuck, det lyder godt. Hvad var det lige? Jeg kan bo. Skal du være sej? Nej, nu må du ikke det der, Tesse. Det må du ikke. Tesse, det må du ikke det der. Det er sgu far. Kan du råbe mig? Gør det? Nej? Freja, må jeg slå dig? Hedder du Freja? Hvad? Hedder du Freja? Godt. Hun er sød. Ja. Ja! Skal du være færdig? Hvad satan? Skal du være færdig? Hvad sagde du? Jeg kommer efter dig. Hvad satan? Hvad siger du til mig? Ikke der. Åh, ja. Hvad satan? Sådan gør jeg ikke. Skal jeg shower again? Sådan her gør jeg det. Nej. Det lyder som sådan en voldelig psykopat. Nej. Det gør ikke mig. Det var sjovt. Han kaldte mig en voldelig psykopat. Jeg? Ja. Jeg sidder. Ja. Tessa hvad? Okay, Tessa hvad? Tessa Ole Lukøje. Okay. Hej. Skal du være satan? Fedt, mand. Spænd. Nej. Skal jeg komme efter dig? Fedt. Tak for. Nej, du får ondt i halsen af det der Tessa. Ja, tak for lov. Okay. Nå. Så slutter det vist herfra, ikke også? Hvad satan? Hvad siger du til mig? Skal jeg komme efter dig? Okay. Hvad hedder jeg? Nej, jeg hedder Giggle. Jeg hedder Giggle. Og du hedder Tingle. Tessa! Okay, er du klar? Tessa! Kom nu, du skal hjælpe. Hjælp!
Tessa, Tessa, Tessa. Jeg dækker altså lige alle hullerne til for at være hyggelig. Upsi, det var ikke min fejl. Det må man heller ikke. Hvad hedder du? Tessa, Tessa, Tessa. Yay! Tessa.